Jeg har samlet mine 2 tråde til en tråd. Og det første jeg gør her i opskriften, det er at slå masker op. Men inden jeg skal slå masker op, så skal jeg sætte så meget garn til side, som jeg skal slå masker op. Og i den her opskrift, så vil jeg nok cirka lægge 2 meters garn til side. Så jeg lægger 2 meters garn til side, inden jeg kan gå i gang med at slå masker op. Det fortsætter lige med, at jeg har lige over 2 meter. Jeg går altid efter forsigtighedsprincippet, så heller for meget garn end for lidt, så jeg ikke skal gøre det om. Jeg har cirka taget 2 meters garn til side her, og nu skal jeg slå min første maske op. Det jeg gør, når jeg slår min maske op, det er at lave lige sådan en lykke her. Sådan en lille rund en her med 2 fingre. Og så tager jeg fat om det her garn og trækker det op. Så har jeg en lykke her, som jeg tager pinden igennem og strammer en lille smule til. Så har jeg min første maske. Jeg vil lige vise igen, hvordan jeg gør det. Jeg tager tråden sådan her. Og griber fat herom. Trækker tråden igennem. Strammer til. Og tager pinden igennem. Og strammer til. Så har jeg lavet min første maske. Jeg har lavet min første maske, og nu skal jeg se at så flere masker op. Det der er vigtigt, det er at jeg tager den garnende, som ryger ned i en ende, og altså ikke den garnende, som ryger over i de andre garnbunter her. Jeg skal tage den garnende, som ryger ned i enden, og så begynder jeg at lave nye masker. Så jeg tager den der ender ned i enden, så bøjer jeg rundt sådan her, tager pinden igennem, og strammer en lille smule til. Ikke for meget, fordi så bliver det for svært at strikke næste omgang. Så jeg tager den bare sådan her, holder den ud, tager bøjer rundt, så jeg får et lille hul her, tager pinden igennem, strammer en lille smule til, holder den ud, tager tommelfinger ind igennem, drejer rundt, så har jeg en lille lykke, jeg kan putte igennem, og sådan fortsætter jeg. Jeg har slået det maskeantal op, som opskriften angiver, og jeg skal nu til at strikke mine 2 pinde sammen. Men inden jeg gør det, så tjekker jeg lige, at mine masker ikke er blevet snoet. Altså det vil sige, at de ligger sådan her. Fordi så bliver min hue ikke et langt rør, og det vil aldrig blive til en hue. Fordi at det arbejde vil sno sig. Så derfor skal jeg lige tjekke, at det hele ligger samme retning. Sådan der. Det gør det nu, og derfor kan jeg gå i gang med at strikke mine 2 pinde sammen herefter. Når jeg skal strikke mine 2 pinde sammen, så har jeg min garnende her. Normalt så vil man have lidt mere garnende. Det er egentlig for lidt, jeg har her, men det er bare lige for at illustrere, at det er garnende det her, og det her det er den snor, der når hen i garnbundet derovre. Når jeg skal strikke mine 2 masker sammen, så skal jeg altså gemme den her væk, så jeg ikke kommer til at strikke den. Og så skal jeg faktisk bare strikke en ret maske, så jeg går ind i det her led lige her. Så skal jeg om efter det her garn. Tager den over på den anden pind. Tager den ud over. Og så er det altså vigtigt lige her ved den første, jeg lige får strammet til i garnenden her. Så man ikke ser hullet mellem de 2 pinde, og så strammer lidt til der. Så skubber jeg den ind, og så fortsætter jeg faktisk bare med at strikke retmasker. Jeg vil i den her video lige vise, hvordan man laver en ret maske. Det du gør, det er, at du går ind i led den her vej fra. Ind imellem her. Går du ind. Rundt og tager fat om garnet. Tager det med tilbage. Gør det lige igen. Sådan der. Der er en retmaske. Nu angiver opskriften, at jeg bare skal strikke
rundt i retstrik i rigtig mange centimeter, så det gør jeg bare. Det der er så smart ved det her, når man strikker retstrik rundt, det er, at når jeg strikker retstrik rundt på en rundpind, som det her jo er, så bliver det til glatstrik. Og det er jo det, den her hun kun består af. Som I kan se, så har jeg strikket et par centimeter, og der er begyndt at danne sig det her glatstrik. Det ser rigtig fint ud. Og jeg er kommet til min omgangsstart, som I kan se på grund af maskemarkøren. Jeg vil bare lige komme med et lille trick her. Og når du strikker glatstrik rundt på rundpinden her, så det er så rigtig vigtigt, at du ikke får strikket for stramt. Så du skal altså ikke stramme herom for meget. Du skal bare strikke helt løst. Så der er god plads her. Og ikke stramme til med den her for meget. Så bliver det simpelthen for svært. Det skal være nemt at komme ind i maskerne her. Det skal være rigtig nemt. Det skal være løst. Så det er nemt at komme fat rundt og få fat i garnet. Men du kan se, det bliver altså rigtig fint. Jeg har nu nået dertil i min opskrift, hvor der står, at jeg skal vende arbejdet. Jeg starter med at strikke hen til min maskemarkør. Og herefter så kommer der et hul i arbejdet, hvis man ikke bruger den her German short rows teknik, som jeg lige vil vise. Jeg starter med at vende mit arbejde sådan her. Lige til maskemarkøren herover. Og derefter så tager jeg den her maske, kun den første løsdag, over på den anden pind. Herefter så tager jeg den her bagover her, strammer til, og så begynder jeg faktisk bare at strikke ret her. Når jeg har strikket ret et par gange, så kan jeg lige trække mit arbejde rundt. Sådan der. Og nu begynder jeg altså at strikke ret hele vejen rundt igen. Og jeg strikker lige første runde her, for at vise, hvad jeg skal gøre, for at der ikke kommer et hul i arbejdet. Så jeg strikker lige hen til min maskemarkør. Nu er jeg næsten nået til omgangsstart igen, og det er her, jeg skal strikke 2 masker sammen for at undgå det her omtalte hul i mit arbejde. Der er ikke så meget andet at gøre, og det er ikke så kompliceret, for jeg skal faktisk bare strikke de her 2 masker sammen til en. Så jeg går bare ind i begge masker, på samme måde som jeg ville gøre, hvis det havde været en, men jeg så bare begge. Ligesom hvis jeg laver en indtagning, tager begge her, går om, griber fat om garnet, og tager det ind igennem begge masker, og tager den op på den anden side. Og så strikker jeg bare videre på helt almindelig vis, og når jeg så har strikket nogle omgange, så kommer min retmasker så til at ligge på stribe her, ligesom de her vrangmasker gør.